Godmorgen. Klokken er 7. Så er vi igen på mit lokale spot. Vi gør klar til en formiddagstur her lørdag morgen. Så vi ses ved vandet. I kender nok snart stedet. På vej ned til mit lokale spot. Så må vi se her fra morgenstunden. Jeg troede, jeg skulle have en solopgang. Det skulle vi ikke. Det er skyet. Der er lidt fugt i luften. Meget let vind. Så er vi på vej ud på hjørnet igen. Det er fluestangen i dag. Fin lille orange reje. Vi ser, om der er noget, der bider på. Vi fik skiftet til sådan en blå pearl. Pink hackle. Lad os se, om den kan noget. Hvad var det, der sprang ud i vandet der? Hvad var det, der sprang ud i vandet der? Det må vi hellere gå og se på. Vi prøver stadig. Det er lidt træt i dag. Vejret er da fint. De er nok ikke stået op endnu, fiskene. Der var lige en op og vise sig overfladen. Den vil bare ikke lege med. Så vi prøver da bare igen. Det var det for i dag. Der var ingen fisk. Så ind i overfladen. Men vi fik da lidt frisk luft. Øvede lidt mere i at kaste med fluen. Så alt i alt en god dag. Nu vil jeg gå hjem og nyde resten af dagen med min familie. Kan I have det godt? Fortsat god lørdag.